To nordjyder og et folketing, 11 kandidater og 10 besøg. Det er John og Sofie på Borgen. Jeg savner Borgen lidt. Hvad siger du? Ja, en gang imellem. Det var en flot bygning. Jamen det var det. Det var også hyggelige politikere, vi mødte derovre, synes jeg. Ja, det var det. Helt bestemt. Og nu skal vi så herind. Jeg er også spændt på ham her. Ja, det bliver spændende. Hva? Værsgo, John. Jamen tusind tak for det. Jamen, vi har jo været spændt på at møde dig. Så en ny mand i et nyt parti. Ja. Er du tidligere politiker af nogen art? Troede det ikke. Du er kommet jo ind i et parti, og det er jo partiets mærkesager, du skal sige ja til. Men har du selv noget personlige mærkesager? Altså, jeg behandler jo området, der hedder forskning og innovation inden for vores område. Og der synes jeg jo, særdeleshed i en by som Aalborg er det centralt at bakke op omkring universitetet. Fordi det er jo den helt store generator for meget af det vækst, vi ser i Nordjylland. Hvis du sådan skulle forklare jeres parti meget sådan kort og simpelt, hvordan vil du så sige, eller hvor ligger I henne i forhold til de andre partier? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi jeg stod på det, når jeg har været til debatmøder derude, hvor vi bliver plantet forskellige steder. Man ved ikke lige, hvor man sætter sig, og jeg ved det ærligt talt heller ikke. Altså, jeg ser os være konsensussøgende på midten, Men jeg synes, vi har lige så mange ting, som hvis vi skal ligge ind i nogle eksisterende partier, så synes jeg i virkeligheden, vi har elementer helt over ved SF, lige så vel som vi har elementer helt over ved Liberal Alliance. Og hvem peger jeg på som statsminister? Så kan vi komme lidt nærmere. Der stemmer, der peger vi på Lars, som det er nu, ikke? Ja, det tænkte jeg nu. Ja. Og der, de steder, vi peger på i forhold til at hente nogle penge, det er i hele den offentlige sektor den måde, hvor det synes som om, at der er for mange ledelseslag og kontrolting og alt muligt, som ikke gør noget bedre for nogen af os. At det skal vi simpelthen have fjernet og have noget selvstyre. Så er vi også nødt til, Sofie, vi skal jo i gang med ham der, Claus Riskær Pedersen. Jeg synes, at det lød helt komisk, da jeg først læste det. Ja, min tilgang er, at hvis man er dømt for noget, er straffet og udsonet sin straf, så er man i udgangspunktet renset, når man kommer ud på den anden side. Grunden til, at jeg bakker op omkring det her, det er jo, fordi jeg ser en visionær mand. Og jeg må sige, når jeg er sammen med Claus og taler med ham, så tænker jeg altså ikke på ham som kriminel. Det har jeg altså virkelig svært ved. Ja. Det er 100 millioner rundt regnet, han skylder, tror jeg. Ja, det kan være. Og så sidder han jo selv i hus eller palæ til 50 millioner. Men det... Prøv nu at høre. Jamen, det er stadigvæk en provokation uden lige de der ting. Jamen altså, det er klart, hvis det står i vejen for, at man vælger at stemme på os, så skal man selvfølgelig ikke gøre det. Jeg håber dog, at det ikke vil blokere fuldstændig for, at man kigger på, hvad lægger vi frem af politisk program også. Tusind tak, det har været en fornøjelse. Tusind tak, fordi du vil se os. Ja, tak, fordi I tog tid til det. Og tak for kaffe. Tak selv. Umiddelbart så synes jeg, at selve partiet, det lyder meget fornuftigt, men jeg tror aldrig, jeg vil komme til at kunne stemme på et parti, når de har en partiformand, der har en så voldsom fortid. Det er ærgerligt, når det kan blokere fuldstændig for, hvad der gemmer sig bagved, fordi jeg synes jo, der er nogle gode ting og nogle sociale fornuftige ting i forhold til fællesskab og så videre. Det synes jeg er lidt ærgerligt, hvis man ikke kigger på det i det mindste. Rune er en god fyr. Jeg tror på, at der er mange gode ting. Han var virkelig inde og ramme nogle af mine mærkesager også. Så for den sags skyld kunne han godt have fået en mand, men der står Claus Riskær Pedersen, og så... Nej.